Dennis fra Glostrup. Er det korrekt? Ja, det er det. Tillykke med fisken. Tak skal du have. Hvad gætter du selv på, den vejer? Sådan cirka? 9,5. Der er et stykke op til de... Ja, der er lang vej. Var det en god fight alligevel? Ja, det var, men lidt hårdt vejr, ikke? Hvor var I henne? Vi var faktisk lige ude for Tjejn. Okay. Jamen, så er der jo ingen grund til at sejle op i de 10 meter høje bølger, der er deroppe. Nej. Men det var på vej hjem af. Okay. Hvornår tog I ind? Jeg ved faktisk ikke, hvad tid det var. Men var det fisk i hele dagen, eller? Ja, næsten. Okay, det var da ikke så hårdt derude, var det? Det var. Det var da ikke så hårdt derude, var det? Det var. Skal vi ikke få dagens første fisk? Og kan bare give Dennis en hånd? Det er jo ikke alle, der har fået fisk med hjem. Op på scenen. Lad os se, hvad vægten viser. Har fået 188 Dennis Malm fra Glostrup. Vi er så nøjeregnede, at vi klipper markaten af. Og du kommer herover ved siden af mig, og du lægger din fisk med hovedet den her vej her. Og så finder vi et resultat. Det ser fint ud, der er ikke noget ekstra is og sådan nogle ting. 9 kilo og 40 gram. Ja. Vi er enige. 9 kilo og 40 gram låsvægten. En flot fisk, men stadigvæk som sagt et stykke op til de 17 kilo. Skal vi ikke lige høre, hvordan det har været at sejle rundt med det gule flag i dag? Det har jo trådt. På grund af vejret. Nå, okay. Men jeg synes, I alle sammen snakker om vejret. Har det været så